Jeg ved ikke, om jeg kan komme til klimastrækken den 24. for i mit schema ser det ud til, at jeg har skriftlig mat. 1, 2, lige nu begynder jeg bare at blive lidt spørgsmål. Vi har 24 af dem her. Men ellers så, hvad er en studenterhue? Det går jeg til valg på. Ja, det er fandme en god ting. Hvor stor er chancer for at komme ind i Vungetinget? Det kommer an på, hvad man tror, om jeg får mange personlige stemmer. Må jeg låne en lighter? Ja. Eller hvad? Jeg har en. Fabian har altid en lighter og en cigaret. Hej drengen, kunne I tænke jer en flyer? I dag er vi ude at dele flyers ud på Katedralskolen i Odense for at snakke klimapolitik og generelt politik med unge mennesker. Og så senere skal vi ned og købe en masse kondomer. Vi skal blandt andet ned for en Crazy Daisy i morgen og dele kondomflyer ud. Så det bliver da sjovt. Det er en god idé. Det er smart. Tak. Jeg er også meget glad for ideen. Jamen, du kan godt stemme på uforenlig. Altså, nej, det kan du ikke hernede. Nej. Han er optillet i København. Men du kan stemme på mig og mig. Jeg tror faktisk, der er ret mange for Sønborg, der er ting, der tager stemme på dig. Ja, det håber jeg. Jeg tror, jeg skal omkring 2.000 personlige stemmer, og så kan jeg få et mandat, hvis vi er heldige, og få et mandat på Fyn. Jeg håber, at vi kan få nogle stemmer ud af i dag, og vi kan få snakket noget god politik, og der er nogle unge mennesker, der måske kan blive mere interesseret i valget og faktisk komme ned og stemme, fordi der er desværre ikke en så høj rate af unge mennesker, der stemmer, og det vil vi selvfølgelig rigtig gerne lave om på. Jeg stemmer dig. Nej, det er godt. Det er godt, vi med. Jeg ved ikke, om jeg kan komme til klimastrækken den 24. for i mit schema ser det ud til, at jeg har skriftlig mat. Lige sat dig til at holde en tale, jo. Jamen, jeg ved godt. Lige hugget op til at holde taler. Ja, men jeg tænker, hvis det er matematik, så er det jo en kort eksamen, ikke? Ja. Hvis du er færdig efter en time, så er det en kort eksamen. Men hvornår er det der klimastræk? Er det klokken 1? Nej, er det ikke klokken 10, der plejer at være klimastræk? Jeg kan lige sætte dig. Jo, gør det. Men ellers så, hvad er en studenterhue? Nej, der er kø. 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 24 af dem her. Så nu må vi sige rigtig god weekend. Nå. Laver vi dem, så de ligner en kondomlomme, så vi sætter dem på foran. For eksempel sådan her. Eller næste valg, så prøver vi med slikkelapper. Altså, fordi hvis jeg ikke bliver valgt ind den her gang, så bliver jeg valgt ind i 2023. Hvor næste folketingsvalg så skal have faldet senest. Ikke? Så ligegyldigt hvad, så det er jo en erfaring, man kan tage med sig. Men hvis jeg, eller når jeg bliver valgt ind her den her gang, så har det jo været hele arbejdet værd. Man bliver træt, og man bliver irriteret, og man bliver sur. Men altså, så når der for eksempel kommer en person hen og siger, at jeg stemmer på dig, eller skriver til mig, at jeg har lige læst om dig, du er en god kandidat, og så videre, så videre, så føler man det hele værd. Så vi venter spændt på at se, hvornår de kommer med valgplakaterne. Lige nu begynder jeg bare at blive lidt småstresset. Men det hører jo så til. Bare kig efter en bil med rigtig mange valgplakater. Ej, 2 minutter. Hun har set nu, hun kommer nu. Åh, hun kommer nu. Jeg føler mig lidt ophængt i dag. Hvordan er det, synes I selv på sådan en valgplakat? Meget surrealistisk. Jeg er lidt glad for, at det ikke ligner mig så meget, som det kunne have gjort lige nu. Så tror jeg, der havde været lidt mere, jeg kan med. Det er fedt. Den skiller sig ud, og det er godt. Hvis den ikke ligner dig, hvad ligner den så? En lidt gammel sur præst, der får solen i øjnene. Men det går. Der står Fabian Mungum David, og det er mig. Så det er også side af mig, der skal vises frem, og det er så den, der kommer valgplakaten. Jeg står her ved Fabian Davidsens valgplakat. Nogle vælger at tage imod med et kys, men der er altså også andre, der vælger at antænde de her plakater. Det synes jeg er fuldstændig forfærdeligt. Altså, for det første så er det jo et hån mod mit folketingskandidatur, og så er det et hån mod demokratiet.